Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg bare lige sige, at I skal gå ind og følge min nye kanal. Den hedder Benjamin Schmidt Andresen. I må meget gerne gå ind og følge den. Ja, husk at abonnere og like. Moin, det var bare lidt det, hvad jeg vil sige. Husk at gå ind og følge den. Der vil nok ikke komme flere videoer på den her kanal. Moin.